Hej sammen, og velkommen til Hygge og Byg. Den der, den er brun. Det skal den ikke være. Den skal være sort, ligesom resten af huset. Og det er fordi, vi malede resten af huset udenfor. Sidste år malede vi det sort, alt træet her. Hvilket er pisseflot og ser rigtig godt ud til huset. Af en eller anden mærkelig grund, så glemte jeg vores dør til bryggerset. Så den skal males i dag. Det tror jeg er projektet. Så skal vi ikke bare komme i gang? Det første, vi skal gøre her i maler, det er, at vi skal have slebet sådan der groft i det gamle træværk. Så skal de vaskes, og så er vi klar til sådan set at male det sort. Så det skal bare lige have en let overslibning. Det gør vi nu. Så jeg gik i gang med at slibe, for et godt finish har et stærkt fundament, som man siger. Eller det ved jeg ikke, hvem der siger. Hurtigt gik det op for mig, at sandpapir ikke var nok, så jeg fandt mine stripper frem og begyndte at fjerne alt det løse maling, som jeg lige viser frem her. Det er sådan en stripper, tror jeg den hedder, som ligesom prøver til at strippe af. Man lægger kraften på, og så laver man træk. Man skal ikke gøre sådan her. Man skal lave lange træk. Og så kommer det løse maling af. Og her vil jeg bare sige, at I skal gøre, som jeg siger, og ikke som jeg gør. Hvordan er det at slibe det der? Det er fint nok. Jeg har helt glemt, hvor meget det sviner, det her. Efter et kort besøg fra chefen, så fortsatte jeg med at slibe og stribe det gamle maling af. Og nogle gange så går det op for mig, hvor meget jeg virkelig hader at slibe. Jeg synes, det er sjovere at se resultatet, når det er færdigt, men alligevel så er man jo nødt til at prøve det ned, før man kan bygge det op. Her får jeg givet det en rigtig blød kant. Og jeg gik videre, og du gættede rigtig mere slibning. Her omkring vinduerne skal man være forsigtig, ikke at ridse vinduerne. Så det skal bare lige have en let overslibning. Og til sidst måtte jeg give op. Det var ikke bare en let slibning, så frem med excentersliberen og give det endnu en gang. Og det er bare som om, hver gang jeg får løsnet noget maling et sted, så kommer der et nyt sted, hvor malingen skal løsnes. Og derfor så er der ikke rigtig andet at gøre, end bare at slibe helt i bund. Så er døren færdig. Og som I kan se, så har jeg sådan slebet den. Og det er typisk mig, men altid, når jeg går i gang med ting, så tænker jeg, at det tager ikke så lang tid, og så tager det virkelig lang tid. Men sådan det. Nu er vi så langt og så godt, og den er slebet, den skal lige tørres af, og så skal den have noget nyt maling. Jeg ved ikke, om jeg måske lige skulle fabrikere nogle af dem her. Det kan godt være, at jeg lige gør det. Men, ja, så nu er den klar til at blive malet lige om 2 sekunder. Okay, jeg beslutter mig for lige at tage det her. Det jeg vil bruge, det er kemisk træ, som er en 2-komponent, og det er sådan noget, der ligger hernede i, og så har man sådan en her lille dudelut, som er sådan noget hærder. Og det der hærder, det gør, at det hærder fint hurtigt. Det er nok derfor, det hedder en hærder. Så det skal jeg lige have blandet op. Så når jeg har blandet det op, så skal det på, og så tørrer det ret hurtigt, og så kan man slibe det bagefter. Og så får man fjernet de her harker her, den der for eksempel. Så det er lige sådan lidt husarbejde. Men til gengæld så bliver det pisseflot bagefter. Så det gør vi lige. Nu har vi slebet og givet den kemisk træ. Og jeg tror sådan set, den er fin nu. Jeg er godt tilfreds med det. Jeg har også slebet herude og heroppe. Så nu skal den lige have en klud, og så maler vi. Så vaske. Fjerne de sidste støvrester og sliberester. Og her kommer jeg lige ud med malerpenslen som en anden boss. Og nu kan du så se, hvordan det virkelig bliver flot og sort. Og der kan det godt være, at du tænker, Stefan, du har da ikke dækket af eller brugt malertape. Og det er fordi, jeg simpelthen er så god til at male, at det behøves slet ikke.
Eller også, så ser vi, om det behøves senere hen. Men altså, den blev malet, og den blev bare flot. Jeg synes virkelig, det er tilfredsstillende at sidde og se på de her sådan hurtige videoer, hvor der kommer noget på. Det er lidt mere tilfredsstillende, end at se slibearbejdet. Den her vinkel igen. Det er lækkert. Og nu er vi ellers nået dertil, hvor at vi er færdige med at få malet døren. Første gang, den skal have i hvert fald 2 gange, måske 3, nu ser vi. Og imens I ser det sidste, kan jeg jo lige tease for nogle af de andre videoer. Blandt andet har jeg lige købt en afretter og høvl, som vi skal have testet af, og så skifter vi vindskeder i den næste video, hvor vi bruger vores bordsav. Men nyd lige det her syn af første gang maling. Så har døren fået første gang. Så skal det lige tørre, og så skal vi nok få malet den anden gang. Men allerede nu synes jeg, at den er meget pænere. Hvis du synes, det var sjovt at kigge på, så tryk subscribe, abonner hernede, skriv en kommentar. Som sagt, så nævner jeg navnet på de første 1000 subscribers. Følg med i del 2 om døren til bryggerset. Og husk at kigge med om, hvad der sker med vores fugl derinde. Vi ses.